Møbler skal holde kæft og give plads til mennesker, sagde Børge Mogensen. Han var FDB-møblers første leder tilbage i 1942, og hans filosofi var at designe smukke, funktionelle møbler af høj håndværksmæssig kvalitet til de mange. I 1947 opkøbte FDB-møbler Tarm Stole og Møbelfabrik, så det kunne føres ud i livet. Produktionen af møblerne blev effektiviseret og priserne overkommelige. Og med 3.000 brugsenbutikker og 11 selvstændige forretninger åbner sig en ny verden ud mod det brede publikum. Det blev en stor succes hele vejen igennem 50'erne og 60'erne. I samme periode var Jørgen Bækmark tegnestueleder. Helt sin egen, men tro mod FDB-møblers grundtanke. I 2013 blev FDB-møbler relanceret. For længst placeret som en af spydspidserne for dansk design. Men stadig grundfæstet i filosofien om at skabe smukke designmøbler til fornuftige priser. En viden og vision, som er gået i arv fra generation til generation. Ikke bare i møbler fra den ene familie til den anden, men fra den ene møbelarkitekt til den næste og til fremtidens designere. FDB-møbler er født ud af andelstanken. Et unikt fællesskab og historien om dansk design, som har skabt klassikere siden 1942.